Hej og velkommen til 9. afsnit af vores Super Mario 64 DS Let's Play. Ja. Lad os da komme i gang. Finde banen og noget andet. Nu kan jeg jo nakke dem her. Se. Ja. Wow, sæt. Jeg kan lige så godt nok den her nu, og jeg har Mario hatten. Den har jeg gang i. Yes. 3. For sæt. Svin. Smertefuldt det der. Hvor hader Jesus mig? Det er dramatisk der. Yeah. Okay, hvor mange mangler vi nu? Ja, er der en. Nej. Yay! Dankeschön. Wow, another star. You're getting stronger from the power of the castle. Do you want to save? You bet. Saving file. File saved. Så ser vi der hernede. Wee. Ja, den kan jeg lige så godt slå den her. Den kan man også spille 2 lidt med. Okay, den er meget forvirrende, den her bane her. Yeah. Bring it on. Ja. Floating within. From the power. Ja. Dø. Giv mig den stjerne. Tak. Booyah. Ralla. Giv mig så helt den. Here we go. Ja. Okay, de sidste stjerner. Der skal være en hernede. Ja, det er den her. Jamen. Og så den sidste, men ikke mindst. Den her oppe i toppen. Here we go. Skal vi til stjernen? Yeah. Nej, den der fuck. Yeah. Yeah. Så. Ja, det må så være episode 10, tror jeg. Tak fordi I så. Jeg er altid glad, når I ser et afsnit. Mange tak. Gud velsigne.